Lige nu så skal vi snakke om noget andet, som jeg har lige lavet sidste shots video, og så skal vi til at gøre det nu, og ja, vi skal starte vloggen nu, og så skal vi gå i gang nu. Hej og velkommen til den her video. I dag så skal vi snakke om i dag skal vi snakke om Boya by MM1. Og det er sådan en her, man kan se her, Boya by MM1. Man kan se her, sådan en mikrofon kan man bruge til eksempel en kamera, eller en mobil, eller computer, eller sådan noget, man kan bruge til en app. Man kan også bruge den til noget, for eksempel det der mikrofon også. Det her ledning, der står her, mikrofonen her, kan du se. Og her tager der mobil, og det kan man bruge her. Det kan man bruge sæt her. Og så kan man sætte her en ledning. Det kan man bruge til en mobil. Halløjsa, vel så. Og så kan man se mobil her. Og så har vi også en mobil af kamera. Man kan også bruge til sådan noget her. Og, ja. Og man kan gøre næsten alt med det her. Og så er det igen fint, så kan man også sætte på den her. Og så kan også, når man gerne vil sætte mikrofon, for eksempel ting, eller jeg bruger bøjer, altså når man har tit, det bruger mange. Og så kan man sætte på den her ting, for eksempel. Og man kan sætte mikrofonen, eller mikrofonen kalder den. Og så skal man sætte det her mikrofonen. Så, og ja. Så det er fandme video, og så er det her. Så man kan også, man kan også bruge den til også den her stoppulle, og kan man også gøre, ja, den andet en, ja, og så, ja. Og det er også, man kan også gøre, man kan købe den her på, den koster omkring, jeg ved ikke hvor meget, men det kostede omkring, ja, og for, jeg kommer lige tilbage. Okay, nu har jeg tjekket det. På et gigant, den koster det 329 kroner for danske kroner for Boya. Kan vi se her. Det er, ja, den her mikrofon, jeg har, man kan bruge dig, så den pulser med sådan en shot video. Så er der også lige her mikrofoner med hammer og mobil. Og så kan man se her, kig. Det er jo super meget. Men i power er det lidt billigere. Men hvis jeg nu... Der er en link i beskrivelsen, hvis I vil gerne have noget at kigge på det. Så ja. Der. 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 Jeg har den. Der. Ja. Ja. Der er den, den der koster en ny mikrofon. Og ja. 180 kroner for os i forhold til sådan en power. Den kan man købe til et båd, man kan købe til sådan ishøj lige nu, eller noget glustort. Sådan her. Der er også en anden mikrofon, man kan også få. Der er også røde mikrofoner her. Den koster 459. Kan man se power. Der er en link i beskrivelsen også det. Så det var det. Husk at like og subscribe den her kanal. Så vi ses. Hey. Vi ses. Hej hej. Halløj, vi ses. Hey.